Hej, Norge. Hvis du er på jagt efter det bedste kryptokasinoet for høje indsatsautomater, så er LTC Casino det ultimate valget. Husk at registreringslinken er i videobeskrivelsen. Klik på linken nå for at starte din spiloplevelse uden unødvendig bureaukrati. Hos LTC Casino kan du registrere dig på bare nogle få sekunder med e-post og passord, uden krav om KYC eller dokumentindsending. Dette betyder, at du kan komme i gang med at satse med kryptovaluta med en gang, uden at miste tid på komplicerede verificeringsprocesser. Platformen er specielt udviklet for norske spillere og tilbyder et komplet norsk grænsesnit. Noget, som gør navigeringen enkel og intuitiv. Her får du all information og kundesupport på dit eget sprog. Noget, som forbedrer oplevelsen og gør det let at finde dine favoritspil. En af de mest imponerende funktioner ved LTC Casino er muligheden til at spille med høje indsatsgrænser. Dette betyder, at du kan satse store beløb uden de begrænsninger, som ofte findes hos traditionelle casinoer, og dermed maksimere dine gevinster, uden at bekymre dig for små maksimale indsatsgrænser. Udvalget af spilleautomater på LTC Casino er enormt, med over 2.000 titler at vælge mellem. Enten du foretrækker klassiske spilleautomater, moderne videoautomater med flere bonusfunktioner, eller spil med progressive jackpotter, vil du finde noget, som passer din spillestil perfekt. I tillæg arrangerer LTC Casino ukendtelige turneringer, der de 50 bedste spillerne får chancen til at vinde ekstra belønninger i stablecoins. Dette turneringssystemet giver en ekstra spændende dimension til spillet, siden pointene tilbagestilles hver uge, og giver alle nye muligheder til at konkurrere om en del af de månedlige belønningerne. En anden stor fordel er de raske transaktionerne. Både indskud og udtak sker praktisk talt umiddelbart. Noget, som betyder, at du får tilgang til dine gevinster i løbet af minutter i stedet for dage. Dette er specielt vigtigt for spillere, som ønsker at have fuld kontrol over sine midler og satse uden unødvendige forsinkelser. LTC Casino støtter et bredt spekter af kryptovalutaer. Du kan vælge mellem Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dogecoin og flere, slik at du kan spille med den valutaen, du foretrækker. Dette giver dig fleksibilitet og reducerer ekstra kostnader knyttet til valutakonverteringer. Kundeservicen er tilgængelig 24/7 på norsk, og et dedikeret supportteam står klar til at hjælpe dig med alle spørgsmål, enten det gælder indskud, udtak eller spilinformation. Denne supporten sikrer, at du altid får hjælp raskt, noget som gør hele oplevelsen endnu tryggere og mere pålidelig. Til slut lad mig lægge til en liten humoristisk påmindelse. Hvis 4 af dere registrerer dere i dag via linken i videobeskrivelsen, får jeg et bonusbeløb på 50 euro fra chefen min. Hvis ikke, får jeg kun 50 cent per video, og der må jeg leve på knækkebrød og vand i en uge. Så klik på linken, registrer dig og oplev det bedste kryptokasinoet for høje indsatsautomater i Norge.